omkring fyrstlige læsevaner i mange dårligt researchede historiske værker. Der læser alle i 1700-tallet, nemlig Rousseau, og alle fyrster i 1500-tallet brugte Machiavellis Fyrsten som lærebog. Men det er altså en stor misforståelse. Folk læste helt andre bøger, og det gælder også fyrsterne. Viden, velkommen. Altså en meget vigtig del af ens research, når man skriver om mennesker, som har levet, det er at finde ud af, hvad læste de egentlig? Hvad formede dem? Og jeg har læst ufattelig meget renaissance-litteratur, og jeg kan sige, at det er lidt underligt, at det sådan set kun er malerierne og arkitekturen, der virkelig står helt klart hos os. Vi læser ikke renaissancens forfattere. Og det gør vi jo så alligevel. Der er én bog, som mærkeligt nok har fået en rolle, også politisk, det er Machiavellis Fyrsten, Principe, som er blevet brugt ret hensynsløst i som historisk kilde, men også som form for, hvad skal man kalde det, lærebog i at være hersker. Men hvis man læser rundt omkring fyrsten, så opdager man, at det her er altså ikke en manual, det er ikke en beskrivelse af gode begivenheder, det er et rædselskabinet. En del er ironisk ment, og resten er ment som en advarsel, gør ikke det her hjemme. Renæssancen selv forstod det. Der er kun en begivenhed i Europa, som kan sammenlignes med Stockholms blodbad i 1520. Det er Bartholomæusnatten, hvor de franske katolikker forsøger at udrydde de franske hugenotter, altså protestanter. Og efter Bartholomæus nat, er noget af det første, der sker, er, at man søger at få forbudt fyrsten som bog. Og der får den faktisk endelig et dårligt rygte. De har så også misforstået teksten. Men de forstår i hvert fald, at den kan bruges, som så mange andre tekster, negativt. Og så ligger den ellers og venter på at blive genopdaget ind til mellemkrigstiden, hvor dels en tysk filosof og historiker tager fat i den, og hvor Mussolini i Italien, desværre, men måske meget logisk, anser det for at være et fantastisk skrift om, hvordan man skal styre et land og et folk. Siden da sker der så det, at fyrsten bliver de mest dovne historikers bedste bog. Det har virkelig indtryk af, at man har heller ikke rigtig læst den, men man cutter og paster sig frem igennem den. De samme 7-8 linjer her, de samme 3-4 linjer der, og så har man altså ligesom bevist, at den er brugbar. Jeg har ovenikøbet set en svensk historiker, som sådan bedømte Gustav Vasa, Christian den 2., Christian den 3., ud fra, hvor mange af de her fortællinger, der er fyrsten, de er ligesom reenactet. Der er ikke nogen anden, der har læst fyrsten. Den første skandinav, vi ved, ejer et eksemplar af den i årsag tilstand af Erik den 14., som jo sådan set også kommer ret ilde ud, fordi han først fører en meningsløs, ufattelig blodig krig, derefter giver sig til at slå sine familiemedlemmer i højadelig hjælp, og til sidst gifter sig med en ung kvinde fra samfundets bund, som han misbruger til at skaffe sig en arving, så han sådan set kan låse sig selv på tronen. Der er ikke rigtig nogen undskyldning for det her. Og så må man sige, jamen hvad læste de så? Der vil sige, den største bestseller, ikke kun i Italien, men i hele Europa, det er den her Baldassare Castiglionis i Hoffmanden. Det er en bog, som ikke særlig mange historikere har givet læse. Til gengæld så er den faktisk spændende at læse. Det er sådan en kombination af, jeg fortæller nu, hvordan det går til med disse unge mennesker, der kommer i et andet hjem af deres eget og skal prøve på at finde ud af at leve der. Og Emma Gad om 1500. Samtidig med, at det jo er et indblik for alle i, hvordan er det egentlig i Italien? Hvad er alle hører om Italien? Vi vil få færdig gerne til Italien. Men hvordan er der at leve der? Og humlen er, at det her er jo en bog, som alle kan bruge. Blandt andet fordi vi har dvælet så meget ved klasserne i renæssancen Skandinavien. Og det er også rigtigt. Men at sige, jamen, der er jo bønderne, og vi ved, hvordan de lever. Jeg tænker, det er sådan set dem, vi har underbelyst mest. Men vi tror stadigvæk, vi ved, hvordan de levede. Så har vi borgerne. De er også
internt stratificeret. Og så har vi adelen, dem der skal bestemme og føre krig. De lever heller ikke ens. Men en meget stor del af befolkningen, de kommer ud af deres egen klasse, fordi de tager tjeneste i det, man kalder et stort hus. Og det vil sige, at man får en ret begrænset funktion i en husholdning, som tilhører en biskop, konge, fyrste, adelsmand osv. eller en velhavende borger. Og det gør så, at man på mange punkter flytter opad i samfundet. Man kommer til at spise det samme som husherren og husfruen. Man kommer til at få adgang til det samme, for eksempel bøger. Man lever og sover forhåbentlig mere komfortabelt end så mange andre mennesker, og får derved indblik i flere lag i samfundet. Det er der altså simpelthen ret mange, der har glemt. Og jeg vil sige, det her er den bog, som forener Europa i renæssancen. Det er en indblik i, at man ikke alene gerne vil have en smuk verden, med det gyldne slit som grundlaget for arkitekturen, at alle huse skulle være en fod for øjet, alle billeder skal være en fod for øjet, og alle bøger skal være en fod for øret. Men et idé om, at vi også skal forædle os selv, ikke bare malerier skal forædles, men os selv i vores former. Og hvor man i middelalderen gør meget ud af, at man ikke må tørre hænder i duen, eller smaske, eller gøre andre ting, så går man herud fra, at det ved de nok godt. Så det, man går ind i, er meget komplicerede problemer, man kan få. Og der er simpelthen modeller for, hvordan slipper man ud af det. Hvis man nu har været lidt fuld og lidt tåbelig, og kommer til at fornærme en anden ung mand, hvordan slipper man så ud, uden at få bank af vedkommende, eller komme i kamp af vedkommende? Hvordan slutter man fred, uden at man føler, at man er blevet nedværdiget? Og det, jeg sidder og læser, så tænker jeg, det her er jo også en manuel til, hvordan man klarer sit privatliv. Og så tænker jeg, hvad er der ud over den her bog om at være et godt renæssancemenneske? Så er der den forskel, at man skulle tro, at man i Danmark læste Saxo, men det tager lidt tid, før Saxo dukker op på dansk, og Saxos letsigende er måske ikke lige det, man som livsmand vil gå i gang med. I Sverige har man en politisk-historisk litteratur, som hedder Ringkrøniker. Og det vil sige, at man kan give sine børn sådan en par spændende bøger, der handler om, hvad skete der egentlig, da vi gik ud af unionen og blev en republik? Når var det nogle personer, der tegnede vores land? Engelbrecht, Karl Bonde, Sten Sture, Svante Nielsen og den nye Sten Sture. Hvad har egentlig gjort, at vi kunne leve så længe som en republik, som en af de få republikker i Europa? Og den her genoplevelse af ikke den ældgamle fortid, som Saxo giver, men det, der skete på bedstefars tid, giver en historisk viden og en meget stærk bevidsthed om, hvad vi er kommet af. Figurerne bliver ikke spillemandsagtige, de er tredimensionale og virkelige. Madsen håbede, at nogen havde sat sig ned og skrevet en lille krønike over Margrethe den Første, Erik af Pommern, og jeg havde prøvet på at tegne, hvad der sker. Vi mangler det. Vi har Saxo, det kan vi altså glæde os over. Men vi har nogle perioder, der er lige så rige. Der var bare ikke rigtig nogen, som tog initiativ til at få det nedskrevet. Og det vil sige, at man har den her politisk-historiske litteratur, og så har man i den grad dannelseslitteratur. Og hvad har man så ellers, som man godt gider læse? Jo, der findes i Norge et par ret forrygende vidderromaner, som man stadigvæk læser. Man er godt klar over, at det er gammelt, det er et par hundrede år gammelt. Men de kan faktisk stadigvæk bruges til noget. Og det er igen sådan en idé med, at vi skal forfine os selv, og det vil sige, at vi er nødt til at tage noget ind, der måske er mere raffineret, end vi selv er. Det er samtidig også en oplevelse af, at vi er der ikke endnu. Vi er ikke i begivenhedernes centrum i Italien eller Tyskland. Vi er der, hvor vores liv bliver afgjort. Og derfor er det meget vigtigt, at vi ved, hvad baggrunden er for vores liv. Jeg kan huske, da jeg skrev om det antikke Rom, der gik det faktisk et halvt år, hvor jeg sad og læste alt, hvad jeg egentlig kunne finde. Om det så var små fragmenter af Seneca, så ville jeg have det med. Og jeg tænkte, at alt det her hører sammen. Det er stort set samme tidsrum. Og det er det samme sprog, som er blevet anvendt
Og en gang har det hele jo eksisteret, så jeg tænkte, det her, det skulle ligesom at gå rundt og kigge på ruiner. Jeg ved, det er ruiner, men det er deres tekster, som er overleveret i små bidder her og der. Så jeg vil have alle de små ruinstumper med også. Det er en underlig arkeologi, man engang imellem kommer ud for. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi husker, at de her mennesker havde et liv, som vi måske ikke har brug for, når vi skriver en handlingsmættet roman. Men den flyttede noget hos dem, ligesom det flytter hos os. Og så er jeg jo lidt ked af, at der er nogen, der tror, at det er ubetydeligt, hvad folk har proppet sig med af kunst og kultur. Eller dem, som mener, at alt kæmpes på den samme måde af alle mennesker. Og jeg vil sige, den min far, altså den røg jeg ud af, da jeg sad med et katalog fra en arkitekt i 1550'erne, hvor man kunne se, at manden var ikke selv parat til at rejse ud af Italien, men her var der et katalog, som kunne anvendes til en arkitekt i Danmark, Norge eller Sverige, som gerne ville bygge noget, der lignede, eller som ville parafrasere over den her ægte italienske villa. Og der bliver ikke bygget den her hus. Men til gengæld kan man se, at detaljer er taget, fordi det havde man råd til og mulighed for, og arkitekterne har sagt ja til det. Så det allersidste, der undrede mig, det var, hvornår kommer der egentlig kulturpersonligheder i for eksempel Sverige, der skriver. I Danmark, der har vi jo sådan et watershed med Leonor Castilleudfald. Og man siger, der har vi altså en kvinde, der kan skrive, og som læser utrolig bredt på mange sprog, og som reproducerer sit eget liv, og som skriver biografier om interessante kvindeskikkelser. Men der sker altså noget ved reformationen. Det er ikke altid særlig morsomt at læse originalskrifter for den her periode, fordi først har man kampen, der lige er religiøse kampe, er nøjagtigt lige så redderligt som politiske kampe, så det er virkelig propaganda og tilsvining. Men så kommer der den næste generation, hvor man begynder at skrive om i stedet for imod. Og da jeg skrev min Christine, som strækker sig fra 1493 til 1556, gik det op for mig, at vi har en bog i Sverige, som har tilhørt hovedpersonen, Christina Gyllenstierna. Den ene bog er en kombineret bønnebog, og inde midt i den, der dukker der pludselig 50 sider op, som er skrevet med den svenske hovedreformator, Olaf Petris meget karakteristiske håndskrift. Det er en form for oversættelse fra det gamle testamente af en helt obskur tekst. Den er skrevet meget, meget smukt. Man kan sagtens læse den i dag. Og man kan se, at den er skrevet meget omhyggeligt. Det er ikke noget, han har jaget eller stresset med. Det er meget vigtigt at lave. Og der slog det ned i mig, at han skriver det ikke kun til hende. Han skriver det også til sig selv. Fordi pludselig dukker der et stort værk op fra litteraturen, som man ikke har gjort så meget ud af tidligere, det gamle testamente. En masse historier, som man egentlig i Danmark skulle gå til Roskilde Domkirkes kanikestole for at få genfortalt, er pludselig blevet en del af kulturarven og selvforståelsen. Den flytter så over i lovgivningen, fordi reformatorerne begynder at kigge på, hvilke straffe anbefaler de egentlig de her. Og jeg tænker, at jeg er altså meget langt tilbage i jødedommen. Og I er tilbage i noget, der ligner stenalderen. Det er så der, man skrider til de virkelig voldsomme straffe imod, for eksempel hor. Hvor man anbefaler, at man hænger manden og begraver kvinden levende. Så det lever man med et par år. Og der er ikke rigtig nogen, der synes om de her straffe. Så til sidst kontakter nogen lutter, som ikke vil komme, men sender Buchenhagen til Nyborg, hvor han sidder og kreerer nye love. Og det må man sige, det er sådan, det er næsten lige så genialt som den med samtykke i vore dage. Der skriver han, at man kan ikke dømme folk, medmindre nogen mere end en person overrasker dem. De skal begge være nøgne. De skal ligge i en seng, og manden skal om jeg så må sige være inde i kvinden. Kun i den situation er der tale om hår. Alt muligt andet, det må man ligesom juridisk set forkaste. Og der kan man sige, at først går de ind i det gamle testamente, så bliver de klar over, at vi kan ikke bruge det til det her. Vi kan læse teksterne,
Med det samfund, vi lever i, der kan vi altså ikke dømme folk fra livet på forfærdelig vis på grund af det her. Formentlig også, fordi de har vidst, at der er for mange, der går og gør det her. Vi kan ikke udrydde en tredjedel af Ribe på grund af, at nogen har været for kærlige ved hinanden. Så de tekster, man læser, ændrer ikke altid ens liv eller samfundets liv. Nogle gange, så er det bare en form for test. Men jeg synes, I skal gå ud og læse nogle flere af de her mærkelige tekster fra middelalder og renaissance. Man bliver altså klog på mennesker ved at læse det. Og man har også den fornøjelse, at man er nødt til at fortælle andre om det, fordi de andre har sgu nok ikke læst hverken den ene eller den anden, og slet ikke Castiglione. Så hej med jer, og nyd nu livet.